Spejlingsloven. Spejling, også kaldet totalrefleksion, vil sige, at sender vi en stråle lys ned mod et spejl med indgangsvinklen I, så er denne indgangsvinkel lig udgangsvinklen U. Brydning vil sige, at sender vi denne stråle lys ned mod vand, så vil strålen ikke kun reflekteres i samme vinkel, samme udgangsvinkel som indgangsvinkel, men så vil den også brydes, da lyset bevæger sig hurtigere i luft, end det gør i vand. Vi vil nu se eksempler på begge dele her. Første eksempel sender vi en laserstråle ned fra luften ned mod vandet, og som vi kan se, så reflekteres den i samme udgangsvinkel som indgangsvinkel. Samtidig så brydes den, fordi at lyset bevæger sig hurtigere i luft, end det gør i vand. I næste forsøg sender vi laserstrålen fra glas mod luft, og i den standardvinkel, som vi har her, indgangsvinkel og udgangsvinkel, er det samme i glasset, men der brydes strålen ikke. Derimod skal vinklen gøres mindre, før at lysstrålen brydes i luft. Sidste punkt på dagsordenen er at undersøge, om der er brydning for alle indfaldsvinkler. Og det har vi faktisk lige nævnt, at det er der ikke. Den første ser sådan her ud. På 80 grader, cirka lidt over 80 grader. Gør vi vinklen mindre, så brydes lysstrålen af luften.